Desværre kan jeg ikke deltage til den næste ekstraordinære generalforsamling den 30. juni 2015, for flyselskaberne vil ikke have mig med for tiden. Det er en vigtig beslutning, der skal tages med hensyn til GS. Og det er nemlig om måske ikke at støtte GS, eller hvis vi vælger at støtte GS, med hvor meget. Desværre, den måde indkaldelsen til denne forsamling er lavet på, forudser den kun fuld opbakning eller ej, men ikke tilbagekaldelsen til den mandat, der blev givet fra generalforsamlingen i 2014, som er gyldig hele vejen hen i 2016. Som sagt er jeg ikke jurist, og der er sikkert jurister til stede, som der kan afklare det her. Og det er min mening, at derfor kan vi ikke konkludere, hvad der skal gøres med GS til denne ekstraordinære generalforsamling. Alligevel kan jeg sige, at alle beslutninger, der kan tages med hensyn til GS, har ulemper. Og for mig drejer det sig om at finde den løsning, der koster JMGH mindst. Både økonomisk og med hensyn til ry over for bankerne, lejere, ansatte osv. Hvis vi vælger ikke at støtte GS, er der swap-aftaler, der bliver opsagt i JMGH, plus omkostninger til at skifte den til en tredje bank. Og eneste bank, der bliver tilbage, det kommer alt til at koste 7,5 millioner. Men måske det vigtigste er truslerne fra bankerne om at spænde ben for os i moderselskabet og være meget afhængige af den sidste og eneste bank, der bliver tilbage. Vi vælger at støtte GS, sådan som tendensen har været ude i Glostrup i den sidste tid, er det også som at smide pengene ud. Men i det mindste, sådan som jeg ser på det, giver det nogle lidt ekstra tid til at forhandle med de forskellige mulige købere, som der er derude. Og ikke mindst beholder vi også vores rygte mellem bankerne intakt. Som sagt, er der ikke inkluderet en dagsordenspunkt, der lyder tilbagekaldelse af mandatet fra 2014 om opbakning med 5 millioner danske kroner til GS. Så er det muligt, at der skal indkaldes igen. Med hensyn til brevet, som der er blevet sendt ud omkring samarbejdsproblemerne, nu har jeg været suppleant i 3 eller 4 år, jeg kan ikke helt huske det. Men som suppleant har jeg ikke engang haft stemmeret. Og nu som bestyrelsesmedlem har jeg det fint med at være en mindretal 1 mod 4. Og det skulle heller ikke forestille nogen problem for resten, da beslutninger stadig tages. Og det er rettere sagt, at jeg må gerne være med i deres bestyrelse, men jeg skal bare ikke have hverken min egen mening eller min egen holdning om tingene. Og hvad de synes er helt utålige er, hvis jeg beder, at mine meninger bliver indført i referaterne. Forresten er jeg også den eneste bestyrelsesmedlem, der kommer med sine kommentarer skriftligt, så det skulle gøre det endnu nemmere. Så den eneste konklusion, som jeg kan finde ud af deres stilling, er selvom de selv insisterer på, at de ikke har noget at skjule, så sviger den åbenhed, jeg beder dem om. Og ja, jeg har været nødt til at få advokater til at få dem til at adlyde og respektere vores vedtægter, vores generalforsamlingsmandater og selve selskabsloven.
da de ikke vil høre mig efter. Mig, som der er en stor aktionær, og en af dem, som der har mest at risikere, ender det med det resultaten af bestyrelsen, resten af bestyrelsen, skulle bekræfte, hvad min advokat siger, men deres advokat, som regel Bæk og Brun, og med den resultat af, der kun bliver bekræftet, hvad min advokat siger. Og det fører jo selvfølgelig ud i, at jeg kommer til at betale dobbelt for advokater, både privat og som aktionær. Det eneste håbløse, som jeg kan se her, det er, at vi valgte i sidste generalforsamling ikke at sælge JMGH. Men til gengæld, der valgte vi salgsgruppen. Og det ville nok have været lige så håbløst, hvis vi havde valgt at sælge JMGH, men havde valgt min gruppe, som der var fortsættelsesgruppen, og dem, som der var mest fokuseret på drift. Så jeg kan sige, at både jeg og min gruppe har ingen skjulte intentioner. Men om det er beregnet fra salgsgruppens side at skabe fjendskab mellem os, forringe vores likviditet, vores troværdighed foran bankerne, og til sidst, men ikke mindst, vores selskabssoliditet, til at føre JMGH hen til en uundgåelig konsekvens af salg. Det ved jeg ikke. Alle usandhederne, der er blevet skrevet om mig, kan jeg heldigvis bevise er løgn. Men for ikke at gøre det her til en uendelig lang og kedelig historie, vælger jeg at udskyde det til når der ikke er så vigtige emner, som vi nu har imellem vores hænder nu. Nu er det altså på tide, at der bliver valgt en bestyrelse, der har noget at risikere selv personligt. Mennesker, der selv har prøvet at dyrke forretning, der har økonomisk og finansviden, og der handler med alvor og ansvar, og der virkelig arbejder med og for åbenhed og transparens. Tak for det.